af folkesang kultur, som luster trykket opad ved ryggen mod en bord. Vi står op, når vi spiller, altid klar til spring. Antennen den er oppe, om at stå en ring. Alle dem, der godt kan lide gadesang, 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 gadesang. Og ringen bydes tit af nogen, som ingen har bestilt. De siger, at du er en hold, og viser mig et skilt. De tager mig med til vognen, hvis folk de råber op. Politiet får det dårligt af deres triste job. Der sker det der, borgmester Vassart, sådan jeg husker jeg det. Han bliver interviewet, ikke? Og så siger han, at han sgu ikke se, at der er noget galt i, at vi skaber liv og glæde på, på offentlige steder på gaden. Hvad med de handlende på strøget? Altså, det har altid været sådan, at tager man opmærksomheden for deres forretninger, så har de det ikke godt. Nej. Og skaber tumult foran udstillingsvinduerne. Og det gjorde vi tit. Okay. Men de kunne vel også se nogle fordele i det, kunne de ikke? Åh, jeg ved det ikke rigtigt. Men jeg ved i hvert fald, at Søren Lundsten, advokaten, der boede lige op over Yorks Passage, ikke? Ja. Han nød, hver gang der var musik dernede, og for eksempel hver gang Erik og mig spillede derinde, så åbnede han vinduerne, så de kunne høre der på advokatkontoret. Ja. Han smed ikke mønter ned til jer? Nej, han sagde, at vi skulle komme op og få en kop kaffe eller et bad. Det er rigtigt. Men så hele den her historie, hvad ender det? Så han gik i retten med os. Ja, og var jeres advokat? Ja. Og hele historien ender rent faktisk med i landsretten. Ja. Okay. Men det ender med, det ender med til sidst, at det bliver faktisk til at spille på strøget. Ham, dommeren, ikke? Han var meget sød, han sagde. Herman, han har aldrig nogensinde fået en bøde for noget som helst andet. Han har ikke engang fået en bøde for at køre uden cykellygte, sagde han. Ham kan vi da ikke give en bøde. Ham kan vi ikke give. Det er altså, det duer ikke, sagde dommeren. Nej. Så vi frafalder. De frafaldt, og politivedtægten blev ændret, sådan set i dag er til det, at der står og spille på strøget. Ja. Jeg havde været ude at sætte cirkustelt op for en rød rådhus om morgenen. Og om aftenen skulle jeg spille på Basecamp til et mavedansershow, hvor jeg skulle puste ild og alt det der, jeg plejer at gøre. Balancere med sabler og sådan noget. Og så da jeg var færdig med det, så synes jeg godt nok, at jeg var lidt underligt svimmel. Ja. Og så ringede de ude fra Svømmer Claus og sagde, Herman, kommer du ikke snart? Der sidder simpelthen så mange hippier herude og venter på dig. Så sagde jeg, nej, jeg har det altså ikke så godt, jeg tror, jeg kører hjem. Ja. Nej, du kommer, sagde det. Ja. Så kom jeg, og så følte mig så svimmel, da jeg gik ind. Og så spillede vi, og Søren Berlo læste sine dejlige digte op for sin lommebog. Og vi spillede til Lille Helge ud for Christiania, og Hanne og alle dem. Vi spillede til. Og så skulle vi spille bagefter. Og så lige pludselig, så blev jeg svimmel, og så faldt jeg om. Og jeg kunne ikke rejse mig mere. Så blev jeg hævet op på gaden. Og så var der åbenbart en pige, der ringede efter en ambulance. Og der følte jeg, nu dør jeg. Så jeg borede simpelthen fingrene ned i fliserne. Og jeg blev suget fremad. Sådan suget, du ved ikke. Så sagde jeg, så farvel og tak for den her gang, tænkte jeg. Nu er den ikke længere. Så de simpelthen blev suget opad. Og så stod der sådan et klabautermand og lokkede mig. Kom så. Og jeg blev trukket hen mod ham. Okay. Og var lige ved at komme over kanten, så var jeg død. Det vidste jeg godt. Ja. Men så var det ambulancen. Så sagde de, han er sgu død, sagde de. Det jeg kunne høre, hvad de sagde. Så blev jeg vækket med noget strøm. Hvor, nu er han der igen, sagde de. Afsted med ham. Og så vågnede jeg 3 måneder efter en respirator eller sådan noget. Der vågnede du? Ja, så hørte jeg en læge, der sagde, altså vi bliver nødt til at slukke for respiratoren nu. Mine fødder, de går afsted, men mit hoved
er ikke med. Så hørte jeg min datter synge nogle dejlige sange, jeg havde lært hende engang. Og så tænkte jeg, hvad søren er det efter noget? Så slukkede lægen for respiratoren. Og så skreg de det der, træk hver din gamle biser, så tænkte jeg prøver sgu. Og så jeg er her endnu. Jeg vil leve alle dage, spise godt af livets kage, og tykke på det gyldne korn, og blæse ned i tyrens horn. Jeg hønsetyv på hænefod, den danske snaps,